spise noget. Men det er jo rigtigt. Er ført ud i livet. Mm. Nå jo, men der skal også være en eller anden kilde. Og så det er der det. Nogen, der skal... Hvad hedder det, få det effektueret? Hvad er det her, fordi det blev lagt foran os? Jamen, er den det? Er nærmest lige kommet ud af ovnen. Jeg forstår, den lige kommet fra fabrikken. Det er version 2.0 af et køkkenredskab, jeg har udviklet. Jeg var så træt af på et tidspunkt, at man hver gang i køkkenvasken skulle tage hænderne ned, eller så videre, så videre. Så lavede jeg en dims med en sugekop, som sidder nede i vasken, og jeg ville ønske, at man var oppe i køkkenet, så man lige kunne prøve den. Og så tager man og putter ned, og så videre. Ikke? Ja. Og det, der er det fede ved det, det er, at man sparer køkkenrulle, og man får ikke snasket hen, og det er ligefrem blevet sjovt, synes jeg nu, at gå i køkkenvasken. Ikke? Og så er der sket det yderligere, det er, at der jo lige om lidt er en lovgivning i 2023, skal alle husstande jo sortere deres køkkenaffald. Mm. Hvilket er jo fantastisk på den grønne bølge, fantastisk, ikke? Og der er den her, så viser den sig jo så at være helt perfekt. Så min ambition er, at alle, der har en opvaskebørste, de burde også have sådan en her. Og det, vi taler om, fordi jeg bruger den. Jeg tror, det er det køkkenredskab, jeg bruger mest hver dag. Jeg tror allerede, jeg er fan, for du kan jeg få den med hjem. Må jeg det? Jamen, det kan jeg love dig for, og du bliver så glad. Jeg tænker, man skulle hænge en op i køkkenet op der, fordi det er ikke et problem længere, der lige pludselig er nogen, der smider noget havregryn ned, mens du står, eller nogle grøntsager. Og så er det bare lige pludselig, bum. Jeg er frygtelig sart med sådan noget der, altså, og jeg bruger netop nogle gange noget køkkenrulle. Du bliver glad for den. Den findes i alle mulige farver. Tak. Men grøn er fint. Meget, dejligt. Meget fint. Dejligt. Ved du hvad, nu skal du, og jeg er ikke helt klar, om det kunne blive vores sidste kuvert, så du skal lige tænke dig godt om du vil gå grøn, eller om du vil have mental træning. Jamen, altså, vil jeg ikke gerne have mental træning? Det ved jeg ikke. Er det noget for dig? Bruger du med?